Billedanalyse er en læsning af et billede eller et maleri. Billeder har deres eget sprog, som man kan læse. Betyder det noget, hvor tingene er placeret i forhold til hinanden? Hvorfor skaber nogle farver en stemning, mens andre skaber en anden? Det kan man undersøge i en billedanalyse. Der findes mange forskellige typer af billeder. For eksempel kunstbillede, foto, tegning, collage, et stillbillede fra film og animation, computerskabte billeder osv. Nogle billeder har en titel eller en anden tekst. Nogle gange passer den til billedet, andre gange gør den ikke. Teksten kan have betydning for, hvordan vi forstår billedet. Billeder har forskellige størrelser eller formater. Man kan se på billedets format i afbildningen og i virkeligheden. Man kan for eksempel godt have et stort lærred, der viser et lille motiv og omvendt. Motivet er det, billedet forestiller. Motivet kan være nutidigt eller historisk, og det kan forestille alt fra mennesker, ting og landskaber til geometriske former som f.eks. cirkler og kvadrater. Billedets stil kan være abstrakt eller virkelighedsnært. Nogle billeder forsøger at kopiere noget fra virkeligheden. Andre billeder er abstrakte, uden et egentligt motiv, og består måske kun af former og farver. Farver taler til vores sanser og følelser og får os til at tænke på bestemte ting. Farver kan skabe stemning og kan have symbolsk betydning. For eksempel virker mørke farver tunge, mens lyse farver virker lette. Farven hvid forbindes med renhed og uskyld, mens rød kan symbolisere kærlighed og lidenskab. Farver kan også skabe ro eller bevægelse i billedet. For eksempel kan kontrastfarverne rød og blå skabe balance og harmoni, hvis de balanceres rigtigt. Man kan også se på, om noget er særligt belyst eller i skygge i billedet. Lyset kan være naturligt eller kunstigt, eller symbolsk lys, der udstråler noget guddommeligt. Når man undersøger billedets komposition, undersøger man, hvordan billedet er bygget op. Der kan være bevægelse eller stillstand i billedet. Lodrette og vandrette linjer og symmetri skaber harmoni og stabilitet. Diagonale og buede linjer og asymmetri skaber bevægelse og dynamik. Et billede er en flade, men det giver ofte indtryk af at være tredimensionelt. Måske er der linjer, der mødes i et forsvindingspunkt. Billedet kan være i fugle, frø eller normalt perspektiv. Kunstneren kan skabe fornemmelsen af rum i billedet, og af at noget findes i forgrunden, mellemgrunden eller baggrunden. I forgrunden ser vi som regel hovedmotivet eller hovedhandlingen. Billedet kan fx vise motivet i total, halvtotal eller nær. I komposition af billeder bruges det gyldne snit ofte til at skabe balance og ro i billedet. Det gyldne snit er en matematisk beregnet opdeling af flader og linjer i billeder, der stammer helt tilbage fra antikken. Den kan beregnes, og den kan genfindes i naturen, og derfor kaldes den også den guddommelige proportion. Snittet tager udgangspunkt i det matematiske begreb mellemproportional, det vil sige deling af f.eks. et linjestykke på en måde, så den korte del af et linjestykke forholder sig til den lange, som den lange del forholder sig til hele linjestykket. Man kan konstruere det med lineal og passer. Man kan også regne sig frem til en brøk, så man kan dividere længden af linjestykket med. Den gyldne opdeling af et billede ser således ud. De gyldne snit er linjerne, der deler billedet, og de gyldne punkter er deres skæringspunkter. Det gyldne rektangel er et rektangel, hvor sidernes længdeforhold netop er det gyldne. Det har mange magasinblade for eksempel valgt som deres format. Man kan perspektivere ved at se nærmere på, hvilken sammenhæng billedet indgår i. Et billede indgår altid i en sammenhæng. Sammenhængen er alt det, der er uden for selve kunstværket. Man kan fx spørge, hvilke omgivelser værket findes i. Hænger billedet f.eks. på et museum, eller er det malet på en væg i byen? Tak fordi du så den her video om billedanalyse, som er lavet til Alinias danskportal. Videoen bruges blandt andet som ressource i udskolingsforløbet reklamer, hvor eleverne skal arbejde med billedanalyse af udvalgte reklamer. Der er et link til det forløb i videoens beskrivelse. Hvis du vil have besked, når vi udgiver noget nyt her på kanalen, så husk at trykke på knappen abonner under videoen.